med langsom aftale. Fabsi, hvad kan jeg hjælpe med? Fabsi? Hallo? Hallo? Ja. Hallo? Ja, hej. Hallo? Ja, hvad vil jeg? Jeg kan næsten ikke høre det. Jeg skal lige se, om det hjælper at gå et andet sted hen. En gang til. Jeg siger, at der er en dårlig forbindelse. Ja, det er der. Så, nu er den der. Ja. Hvem taler jeg med? Ja. Hallo? Hallo? Ja, hvem taler jeg med? En gang til. Hvem taler jeg med? Hapsi Pizzeria. Hvad for noget? Hapsi Pizzeria. Og hvad skal jeg med den? Ja, det er jo dig, der har ringet. Jeg har ikke ringet. Nå. Hej. Min telefon ringede. Nobody knows me, I'm cold. Walk down this road all alone. It's no one's fault but